Formålet med vores forsøg her er dels at bestemme helbredsloven med fokus på bestemmelse af halveringstiden for en gammekilde, og dels at bestemme, hvor meget en blyplade sænker strålingen. Gammastråling er en af de 3 primære strålingstyper, som vi bruger. Vi bruger alfa, beta og gamma. Gamma bliver også kaldet for ioniseret stråling. Gammastråling er den mindste, den hurtigste og kraftigste af de 3 strålingstyper. Det skyldes, at den modsat de 2 andre ikke har en ladning eller en masse. Så den kan i princippet fortsætte uendeligt, hvis der ikke er noget, der stopper den. Man skal helt op i tunge metaller som bly for at bremse gammastrålingen. Men der vil altid komme noget gammastråling igennem. En gammastråling består af noget, som kaldes et foton, som egentlig bare er en samling af energi. Gammahenfald sker, når der er for meget energi i en kerne, og så under gammahenfaldet sker der ingen ændring i massen, da gammastråling jo ikke har nogen masse, da det bare er energi. Så har vi halveringstid, som er noget, der fortæller os om, hvor lang tid der går, før en samling atomer er blevet halveret. Man kan måle dette og sætte det i en eksponentiel funktion, som så kan vise os, hvornår atomerne er blevet halveret. Så her har vi formlen for halveringstiden. Så har vi forsøg 1, hvor hypotesen lød, jo længere tid der går, jo sværere bliver strålingen. Hvor vi så har vores materialeliste her, og vores forsøgsopstilling i de her billeder. Så har vi vores resultater her, hvor vi har tid ud af x-aksen og radioaktivitet ud af y-aksen. Hvor vi kan se, at der er en eksponentiel sammenhæng mellem hvor lang tid der går, og jo meget stråling der er. Man kan se, at den er eksponentielt aftagende. Så har vi vores forsøg 2, hvor hypotesen lyder, jo flere blyplader vi sætter ind foran stavkilden, jo sværere bliver strålingen på den anden side. Så har vi vores materialeliste her igen, med de materialer vi brugte. Og så har vi vores forsøgsopstilling i de her 2 billeder igen. Så har vi resultaterne, hvor vi igen kan se, at jo flere plader der er, jo mere falder radioaktivitetsniveauet også på den anden side. Så har vi vores diskussion, hvor vi kan verificere, i hvert fald hypotese 1, som lød, at jo længere tid der går, jo sværere bliver strålingen. Vi kan ved at kigge på den graf, jeg havde oppe i forsøg 1, se, at der er en klar eksponentiel sammenhæng mellem tiden og styrken af strålingen. Og derfor kan vi verificere hypotese 1. I forsøg 2 lød hypotesen, at jo flere blyplader vi sætter ind foran en stavkilde, jo sværere bliver strålingen på den anden side. Her kan vi igen kigge på den graf, som jeg viste fra forsøg 2, hvor vi kan se, at der er en klar sammenhæng mellem, hvor meget bly der var, og styrken af strålingen. Her er sammenhængen lineær, og altså ikke eksponentiel som i det forrige forsøg. Og derved kan vi igen verificere hypotese 2. Vores fejlkilder er forkert placeret. Ja, vores fejlkilder er forkert placering af Geiger-Müller-røret, fordi at hvis det står skævt, kommer stråling ikke lige ind på den, og så har vi måske ikke fået alle målingerne. Og så har vi valgt en eksponentiel ligning til at fedte med, i stedet for en lineær ligning. Vi kan nu konkludere, at begge disse forsøg har eftervist vores formål med forsøget. Formålet med forsøget var dels at bestemme helvedesloven med fokus på bestemmelse af halveringstiden for en gammekilde, og så dels at bestemme, hvor meget en blyplade sænker strålingen. Og det kan vi konkludere ud fra vores resultater, samt at vi har verificeret begge vores 2 hypoteser.